Drenge, piger, familie, børn, alle. Vi vil bare sige tusind tak. Vi ved, det ikke altid er helt nemt at følge med OB. Det ikke altid har været. Det vi har været igennem den her sæson, det var en svær start, men alt hvad der er kommet fra jer, fra som sagt familie og børn, brødre og søster, det har været alt for os. Tusind tak. Vi ses næste år.